Fanden er det? Nu skal jeg se film. Ja, det bliver sgu da dejligt. Jeg er så sød. Hvad fanden er det? Hvad vi kan finde på. Små idioter. Er det grimt? Hold. Har vi ikke bare med? Et år? Nej. Hvad fanden? Det bliver Harry Potter, Justin Bieber. Er der min ven? you have fought valiantly. Et brilleglas. Allowed your friends to die for Er der skaldet? you, then face me yourself. Fanden. On this night, Han skal der. Ham kender jeg. Er der grimt? Det er Justin Bieber. Nej, det er sgu da ikke. Han skriger om mamma. Hallo. Hov, en slok. I never wanted any of you to die for me. Nå. Nå for fanden. Det bliver spændende. Hvad sker der nu? Jeg vil komme ud af den her klip sammen. Det er bare en aftale. Ja, du dør det altså. Epic. Er det epic? Og du var... What? Åh nej. Du dør det. Justin Bieber må ikke dø. De skulle da ikke have. De skulle da ikke have. De skulle have mere den anden. only I can live forever. Nu er de sure. Jeg kan ikke lide, når folk er sure. Harry Potter. Det var kraftedeme, der var hyggeligt. Hvad fanden er det? Julie? Julie? Det var jeg. Og der er også et træ i dag.